Eventen i dag er en promotionaktivitet for Volkswagen Sæbekasse DM og Børns Voksenvenner og det samarbejde, som vi har indledt. Børns Voksenvenner er et landsdækkende organisation med 42 foreninger på landsplan. Og vi laver venskaber mellem udsatte børn og frivillige voksne. Og venskaberne holder meget længe. Nogle er for livet. Jeg er her i dag, fordi jeg synes, det er et rigtig godt initiativ. Det er en fin sag, et godt formål og en sjov dag. Og noget, jeg kan lokke mine børn med til. Jeg tror, det er enormt vigtigt, at man som barn og voksen har en relation sammen, som nødvendigvis ikke, hvor man er i familie sammen, men er en fremmed, som man kan lære noget af. Og på den måde skaber nogle rigtig hyggelige dage sammen med børn og deres voksenvenner. Jeg synes faktisk, det ville være pinligt at være her uden børnene, så perfekt arrangement. Volkswagens Sæbekasse DM er en aktivitet, som foregår i hele landet og har kørt nogle år. Og det er en familiedag, som foregår ude på værkstederne og ender med et stort finaleræs inde på Rådhuspladsen. Jeg fik aldrig selv en sæbekassebil, da jeg var barn, så der er noget, måske det, man lige skal indhente. Jamen lige nu er vi i gang med at bygge bilerne og forberede dagens promotionræs. Det er rigtig sjovt indtil nu. Nu har jeg lige bygget en bil sammen med to søde drenge. Det sjove ved at være med til det her er at lave tingene der, og så være med i løbet der sammen med andre. Jeg tror, vi har bygget en vinderbil her. Frem for alt er det jo bare at være med. Altså, det er mest sjovt, hvis vi vinder, det vil jeg sige. Og simpelthen få en sjov dag ud af det. Og det er det. Det sjove at se, at Adam han er jo bare fuld fart frem, og jeg siger til mig, kom nu mor, til højre og venstre, og brems frem og hurtigere. Jeg synes, at aktiviteten at lave en sæbekassebil og et løb er en god aktivitet, som børn og voksne kan være sammen om. Altså, jeg må sige, at jeg fik smag for det. Jeg kunne godt tænke mig, at vi kunne gøre det igen. Hvis vi snakker om løbet, så er det vel, at vi burde have vundet. Der er jo lidt et konkurrencegen i os alle sammen, og det kom også frem i dag. Så vi håber, at rigtig mange har lyst til at melde sig til det her løb og stille op og være med.